dag skal vi prøve at se på, hvordan vi kan få vores Facebook coverfoto herop gjort lidt federe, end at vi bare smider et standardfoto ind. Og hvis man nu ikke kender så meget til billedbehandling og så videre, så findes der faktisk forskellige sjove værktøjer til at hjælpe en med det. Et af dem, det finder vi herinde på siden, der hedder fotor.com. Og når vi går ind på siden, bliver vi mødt af et billede, der ser sådan her ud. Og der prøver vi at klikke på den, der hedder design. Når vi kommer ind på design, har vi faktisk mulighed for at finde alle mulige skabeloner. Nu skal den lige tænke. Den kommer der. Blandt andet Facebook cover foto. Vi har noget YouTube channel art. Vi kan gå ind og lave en poster. Banner, reklamer osv. osv. Der ligger forskellige, og man kan selvfølgelig også lave sin helt egen henne, som passer i størrelsen. Men det er så smart, at de har lavet en, der hedder Facebook cover, som har nøjagtigt de rigtige mål, som vi skal bruge. Og vi starter egentlig med en blank en, og har forskellige værktøjer, blandt andet herovre, hvor vi kan importere vores egen foto. Vi kan logge i og op for den der, og så ligger der nogle templates herovre. Og der ligger faktisk rigtig mange at vælge imellem, kan vi se. Nu skal jeg lige tænke. Der er nogle af dem, som har en lille diamant ovenpå sig her, og det betyder, at man skal være pro-medlem for ligesom at benytte dem. Men der ligger også rigtig mange af dem, der er gratis. Så lad os prøve at tage udgangspunkt i en af dem. Hvis vi nu bare tager den øverste herop, vi klikker på den, og den hiver sig egentlig herover i vores arbejdsvindue, nøjagtigt som vi gerne vil have den. Se den der lille element der, så vi lige skal flytte den en lille smule. Men som vi kan se, så kan vi flytte. Vi kan ændre på, om den skal være transparent eller ikke. Vi kan lægge forskellige layer effects på, hvordan den skal blende sig ind. Og det kan vi så se ved at holde musen henover. Lige den her lader vi bare være i hvid. Nu kunne vi så godt tænke os selvfølgelig at have vores eget billede ind, i stedet for at det ligger sådan et billede der. Men hvis vi nu lige klikker på selve billedet, kan vi hurtigt tage det væk. Nu har vi en ganske almindelig standard baggrund, inden vi kan se, at der er nogle stiplede linjer her, som betyder, at der jo er plads til, at vi smider et foto ind. Så jeg prøver at importere et foto, som jeg har taget med mit kamera. Og det ligger herover. Det trækker jeg simpelthen bare over i vinduet og giver slip. Herover kan vi så rotere rundt på det, men det jeg kan se, det er, at jeg på en eller anden måde er kommet til at lægge det ind på hovedet. Så det er ingen problem med programmet her. Vi kan både spejlvende det, det vil sige, så vender vi lige rundt, og vi kan gøre sådan der, så bagenden af bladet, den peger den anden vej. Så vi kan egentlig få det til at passe nøjagtigt ind, som vi gerne vil have det. Vi kan også rotere det, både den ene og den anden vej. Men hvis vi nu siger, at vi gerne vil have et udsnit, der ser nogenlunde sådan der ud, så kan vi tage fat i vores tekst her, og der kunne vi jo passende så skrive mit eget navn. Og skulle vi have en ekstra linje ind under, det kunne vi godt. Designer by heart skriver vi så. Sådan der. Vil vi have flere ting ind, jamen, eller vil vi skifte template, så er det ganske nemt. Vi går bare herover og klikker. Det kunne også være, at vi ændrer farven på den her til måske, og vi kan tage en lille pipette og vælge noget, som passer lidt ind i. Det kunne være gråt, det kunne være nogle farver herfra. Jeg er faktisk ganske godt tilfreds med den hvide. Så den bibeholder vi. Så hvis vi nu siger, at jamen her har jeg mit nye Facebook-foto, cover-foto, så går vi simpelthen ind og gemmer det herfra. Og vi kan cover-foto, kalder vi det. Kvaliteten af det, vi vil gerne have, det ser rigtig godt ud, det gør ikke noget, det fylder stadigvæk forholdsvis lidt. Vi kan gemme det direkte ned i vores Dropbox, eller vi kan gemme det til computer. Jeg vælger simpelthen bare at gemme det på mit skrivebord.
og det er hermed gemt. Nu kan jeg lige gå tilbage der og lukke den der ned. Så hvis jeg prøver at gå over på mit Facebook og siger opdatere, og her vil jeg gerne overføre et nyt billede, og der ligger mit coverfoto, som jeg har, så passer det helt perfekt ind. Vi kan sige gennem ændringer. Ja, yeah. Så nemt har vi lavet et helt nyt coverfoto. Lidt sjovere, hvor vi har lidt flere muligheder end bare at smide et foto op. Håber I kan gøre brug af det. Ha' en god dag. Hej.